26. Ja, hvor måske. De nerver, som tidligere har kostet Lars Amt så dyrt. 20. Ja, det var nerver, det der i hvert fald. Fire matchbolde forløb i klippet, men stadig to tilbage. Ja! Der var den. Den havde også. Næsten med på 8. Jeg ser ikke, det var det, jeg skulle have Lars Amt. I så overlegen stil, som han var her i GS1. At tage mesterskabet i. Det 19. bordtennismesterskab til familien. Det 6. i single, Lars Havs andet, vandt også i 1986. Kan du forklare, hvad det er for en øvelse i dyrke her? Ja, den form for træning, som vi viser her, er kinatræning, som god på, at man optager det vigtigste i bordtennis, nemlig hurtighed. Og det er noget, som Lars er i træning. Du er en hel del i Kina, der øver dernede. Ja. Og samtidig med, at man skal bevæge benene hurtigt, så skal man også stå rigtigt. Og armen med også, det er det, som den her øvelse. Du var helt kære. Og bliver lidt for pust. Ja, det kan jeg godt forstå. Du kan lige få lov til at trække vejret, fordi nu skal vi se nogle af verdens bedste i aktion. Lars Havn rapporterer fra Masters-turneringen i Bordtennis.